Velkommen til en af verdens rigeste byer. Hvor markedskræfterne har gjort de velhavende ufattelig rige. Hvor 20 kvadratmeter koster 5 millioner. It's normal price. Hvor milliardærer bor side om side med folk i buer. Just share and then nobody will be poor. Hvor efterlivet kan koste 1,5 million. Selv at dø her i Hongkong er en bekostelig affære. Velkommen til Hongkong. Jeg er på vej til et sted, hvor mennesker bor i buer, sammen med Sølai Shan. Hun er socialarbejder i en privat organisation, der forsøger at hjælpe de allersvageste af byens 7 millioner indbyggere. Vi besøger først et værelse, hvor der bor 10 ældre mænd. En af dem er 70-årige Joe Lyng, der sover i et bur. This is where you sleep. Or you sleep down here? Ja, lige den her sofa bi. Der er en anden. But your bed is very hard. How could you sleep on this one? Du kan jo. Men jo. Der findes ikke en egentlig folkepension i Hongkong. Men fattige kan søge bistand på omkring 3.000 kroner om måneden. Joe Lyng bruger næsten halvdelen af sine penge på at leje buret. Han har uden held anmodet om at få en lejlighed i et socialt boligbyggeri. Do you think you'll ever get another place to live, or have you accepted that this is how you live? Jeg har besøgt lejligheder som denne sammen med Sølai Shan for 4 år siden. Dengang demonstrerede studerende i Hongkongs gader, blandt andet imod den store sociale ulighed. Og dengang lovede Hongkongs regering at forbedre forholdene for dem på kanten af samfundet. 4 år senere er meget lidt forandret. Faktisk er antallet af fattige steget. I dag lever hver 5. indbygger i Hongkong under byens fattigdomsgrænse på 3.300 kroner om måneden. 200.000 bor under ekstreme forhold med næsten ingen plads. Is it legal for the person who owns it to do like this? You can get a license. Yeah. So it is like legal to have. Yeah, but of course some of them they don't. Now that this one they did not get a license because they said they below 12 people, they only have around 10, so they don't need to register. But will the city give a license? Yeah, the government will give the license. It's ridiculous. Hong Kong har ellers masser af penge. For nylig overhalede byen endda New York som det sted i verden med flest superrige. Det er personer med en formue på over 200 millioner kroner. Alene i Hongkong defineres 10.000 som superrige. Samtidig er skatten lav, maksimalt 17%. Som konsekvens er boligmarkedet et af de dyreste i verden. Mange af Hongkongs fattige bor i kvarteret Samsøjpo. Her møder jeg også Jowly.
Hun bor på et værelse på cirka 12 kvadratmeter sammen med sin mand og to børn. Her er vores sovested. 这里呢就是我们睡觉的地方，这里上面呢就是我女儿睡，下面就是我跟我儿子跟我老公三个人睡的下面，就是一张床啦。Om dagen er hun alene hjemme med sønnen Hongqi på 3 år, da han kun har en børnehaveplads få timer om ugen. Derfor kan Jiaoli heller ikke selv tage et arbejde. BB 过来这边，快这边啊，快这边！老师在还搞着这么多啊？还要搞着这么多？这个是咩噶？鸡蛋。你要鸡蛋噶？这个呢？哇，就剩了一个车呀！还有这个车呀，好吧？员工过去忙。啊，这里就是煮菜的地方，就这么大。还有这里呢，就是过来这边一点呢，就是一个洗手间。 Jiaoli er tilflytter fra Kina. I starten var hun chokeret over, hvor lidt plads familien havde råd til. Værelset koster ca. 4.000 kroner om måneden. Ej, hvor man gange bor der, den der han bor siden her. Hvor han bor siden, der går tiden sådan jærlig han der. Han jærlig i nærmest gange. Lejligheden her er i virkeligheden blevet delt op i 3 mindre lejligheder, så familien de bor herinde på det her værelse. Og så herude har vi gangen, og længere hernede i den anden ende af lejligheden, så er der kommet 2 andre døre ind til de andre værelser. Og herinde bor også 2 familier. Så i alt så bor de 11 mennesker i det, der svarer til en lille treværelseslejlighed. Faktisk bor 60% af Hongkongs befolkning i social boligbyggeri, hvor lejlighederne er lidt større. Men ventelisterne er lange, og i mellemtiden er fattige familier tvunget til at bo småt. Samtidig er der heller ingen begrænsning for huslejestigninger i Hongkong. Jiaolis mand er byggearbejder uden fast indtægt. Med en mindsteløn i Hongkong på 28 kroner i timen, tjener han et par hundrede om dagen, når der altså er arbejde at få. 好像我们下个月都说涨租了，都比较麻烦了，还说七八千，再大一点点，说10万多更贵，那你就根本自己没有那个承担不起这个经济能力啊。细路仔就比较调皮啲咯。诶，似人哋嗰啲地方咧，系有个地方大啲咧，都有得个玩嘅地方。香港地方冇系冇嘅。Do you consider yourself Hong Kong var indtil 1997 en britisk kronkoloni. Kina lovede politisk uafhængighed og frie valg indtil 2047. Et løfte regeringen i Beijing senere løb fra. I dag vælges dele af parlamentet af befolkningen. Men selve regeringen og statsministeren bliver udpeget af et særligt råd, der har en overvægt af Kina-loyale forretningsfolk. Det er en af grundene til, at regeringen tøver med at påvirke ejendomspriserne. David Hong følger byens boligmarked. You don't really have incentive for officials to do a good or do a innovative work. If you do something innovative, there always be some opponents. For de fleste middelklassefamilier er det nærmest umuligt at komme til at eje en bolig, da byen har nogle af verdens højeste kvadratmeterpriser. So what you see in many middle-class families is that you have to save for years and years, maybe even several generations. Yeah, or most of the people are subsidized by their parents. Both parents, we say 6 wallets, right? Both wife and also the husband's families. This is a Thai culture.
Ejendomsmægleren Jason Zhang har sagt ja til at vise mig to mindre lejligheder uden for centrum. Den første er en etværelses lejlighed på 20 kvadratmeter. Prisen er 5 millioner danske kroner. And one bathroom. Det er jo sådan set en udmærket lejlighed. Den koster bare 5 millioner kroner. So very expensive. Yeah. In Hong Kong. Just only a small area. How many people can live in here? Maybe two or one, yes. Yeah. It's a nice view. Yeah, yeah. There's a sea view and then face to west. Yeah. Okay. Man skal ikke have højdeskræk herop. Man kan også leje de 20 kvadratmeter for 13.000 kroner om måneden. Prisen er dog kun fast i et år. It's a one-year contract. One year fixed contract and one year the can move. Okay. So you can also risk that the rent will increase after 1 year. Yeah. Okay, thank you. Okay. Ejendomsmægleren viser mig en anden lejlighed på 30 kvadratmeter. Det her, det er en meget lille toværelseslejlighed. Med et ret beskedent soveværelse. Jeg er spændt på at høre, hvad den koster. This one only for sale. Okay. 7 million 500,000 for sale. 7.5 million. Yeah. Okay. The quick size of 3v2. Okay. The less size, yeah. 7,5 million Hong Kong dollar, det er cirka 6 millioner danske kroner. De 30 kvadratmeter til 6 millioner bliver endda i Hong Kong betragtet som en billig lejlighed. Det kunne sagtens koste det dobbelte i et andet kvarter her i Hong Kong. Men fordi det her er et gammelt industrikvarter, så er det ikke særlig attraktivt. Socialarbejderen Sølhat Chan boede selv på et lille værelse som barn sammen med sin familie. Og det frustrerer hende, at fattigdom stadig præger Hongkong en generation senere. Hun bebrejder byens mangel på demokrati. We are not a very democratic society because those privileged or rich people they can hold many power. Some of them they want to control the governments. På vej til den næste overfyldte lejlighed peger Sølhat Chan på en gammel bygning. You see the hotel? Ja. Before is old building and also cage home, many cage home cubicle, but now they demolish it and it become a luxury hotel. From cage home to luxury hotel. Yeah. We go to the fourth floor. Okay. Der lugter urin her på trappen. Who are you? Nej, jeg er okay, hvad? Who are you? Who are you? Hello. Lejligheden er bygget om, så der nu bor 27 personer. Op en der. De har hver en sengeplads, oppe eller nedenfor. Lejerne deler to beskidte toiletter og et beskeden køkken. En af beboerne er pensionisten Betty. You're too tall to stand inside. Can you my go to? So this is where you sleep? Yeah. Yeah. Man kan næsten ikke bevæge sig rundt her. I'm sleeping here. You sleep here? Yeah. And then it's Mickey Mouse. Oh, you have a mouse? Mickey Mouse. Okay. Yeah. Where is it? I can't see it. And it is Mickey Mouse. Mickey Mouse. Sorry. Mickey Mouse is over. It's over there. Do you like living here? No. I don't like it.
But I don't like for the this room is no the window and very very hot. It's very short in here. And there's a little mama. Yeah, you can do it. I can. You know. I can't stand. What's the name of the mouse? Small Sun. Small Sun. Yeah. What's the Chinese name? Chinese name is Xiu Tai Lo. Xiu Cha Lo. Yeah. Okay. Now he's sleeping. No, he's awake. Yes, it's so hot. What are you watching? What program? TV? Længere ned ad gangen bor Ha Wong. Han siger, at stedet måske ikke er så komfortabelt, men han er glad for at bo her for selskabets skyld. Han indrømmer gerne, at han ikke er så god til at passe på sit bistand, da han spiller på hestevæddeløb. Så nu skylder han udlejeren penge. Jeg har selv lavet, hvor meget tjene. Nå, men ej, ja, det er den ejer. Ja, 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 ja. Så er det med sådan sager. Ja, hold tål af. Du må sige dig. Du må gå om højt. Jeg sørger ikke, jeg They are kidding. They're kidding. They say they are old. They don't have money, and if they use up their money, they will suicide. Yeah. I don't hope so. Faktisk har Hong Kong en opsparing på cirka 1500 milliarder kroner, eller 200.000 per indbygger. På auktioner sælger byen jord til byggeentreprenører og sætter pengene af til dårligere tider. Der findes nemlig store områder, hvor man kunne bygge boliger. Men både grønne organisationer og nuværende boligejere kæmper imod flere ejendomme. I mellemtiden tjener opfindsomme typer gode penge på manglen på kvadratmeter. You just get the card. Just like hotel. Som Erik Wong, der er direktør for en virksomhed, der producerer specielt designede kapselsenge. I dag de lange tæer, der er langt sørger på, eller så synes jeg, at de sender sig det hårdt. De er dybt omfattet, og de tror, det er meget hjælp. Jeg ved, at de er kun i min hjem, det er så og jeg er der meget faktisk sådan, at man tænker, at jeg kan godt. Prisen begynder ved 3.000 kroner og giver folk mere privatliv i den almindelige seng. Can we go inside? Yeah, sure. Yeah. So what is all of this? You can touch the panel on the top first. So this is sleep. Sleep mode. All the lighting will off. It's pretty good. Yeah, comfortable. Yeah. Could you yourself live in a capsule like this? Me? Yeah. Yeah, sure. When I going out to other country to fly a client, I'm also will get in the capsule hotel. To see our client, the business is good or not. So you just want to say good night. Curtain. It's just like yeah. You can make a lock. Okay. Good night. Good night. Manglen på plads har også gjort en anden forretning lukrativ, nemlig den efterlivet. De fleste bliver kremeret i Hongkong. Der findes offentlige områder, hvor man kan sætte en urne. Men på grund af flere års venteliste har private virksomheder gode tider. Som dette tempel tæt på grænsen til Kina. Og det er bare hårdt til gik, og det siger en souvenir, og det kan være. Og det er jo tage mig på tysklæger. Den billigste plads til en urne koster over 100.000 kroner. Men det udsigt er det smukkeste. Har du ikke kigget på det? Og skal man have en mere attraktiv placering i døden, bliver det endnu dyrere. De billigste pladser, hvor man kan sætte en urne herop, koster en kvart million kroner. Og de dyreste, dem der har en dobbelt urne, for eksempel et ægtepar,
der kan det altså koste helt op til 1,5 million kroner. Til gengæld så får man også udsigt ud over regnskoven. Sidst på eftermiddagen er Jiaoli på legepladsen med sønnen Hongqi, inden hun skal hente datteren Cihan fra skole. Familiens økonomi er ikke kun presset af huslejen, men også stigende priser på mad. Jiaoli henter sin datter, Cihan, fra skole. Cihan, jeg tror, at min mor har købt mad. 18 kr. Et kg. Så jeg har købt lidt kød og købt lidt kød og købt lidt kød. Så jeg har købt lidt kød. Hjemme starter de svære timer for alvor, når datteren Cihan skal lave lektier, mens lillebror Hongqi leger med naboens søn.我书都没地方放，我都是要放床上的。我书包也是放床脚，放下面弟弟老师以前这老师上来拿我的书，可是他现在又长高了。喂，弟弟，莫咁嘈啊！莫咁嘈啊！你要饼干，我哋俾饼干俾你食，冇嘈啊！ 不是啊，怎么样子啊？Jiaoli har intet andet valg end at vende sig til støjen. For der kan gå mange år, før familien får deres drøm om en større lejlighed opfyldt. 这个公屋我们也申请4年多了，但是还排很长，还不知道排到什么时候才有嘛，就希望早一天有公屋就好了。 Sidst på dagen er jeg ude med Sulaishan. Da der snart er en kinesisk højtid, uddeler hun månekager. Selvom hun ofte kommer i byens fattige områder, møder hun stadig folk, hun ikke har set før. 你今年几多岁啊？我今年79岁。我79岁啦。你睇下啦，如果有需要同我，我要需要帮手嘅，你话俾我听，我姓施嘅，社工嚟嘅，社区组织协会嘅。Zilaishan tror, at fattigdom vil sætte sit præg på Hongkong mange år endnu. Men hun håber, at byens øverste lag vil få øjnene op for livet på bunden. In Hong Kong, we should not have poor people. We don't should not have problem or anything. So actually, it's so even some of people say you keep on telling people about bad of Hong Kong. You are destroying Hong Kong's image. I say I don't want, but it's happened in Hong Kong. We need to face it the reality.